Jeps, så er vi klar endnu en gang. For alt fra hoodies, t-shirts, bamser, skoleting, plakater, sengtøj eller meget andet inde på tornskold.dk/merch, tjek du ud allerede i dag. Goddag, goddiner, og velkommen tilbage til endnu mere Little Kitty Big City Man. Det er ved at være lang tid siden, eller i hvert fald, for jeg har spillet. Jeg tror ikke, jeg har spillet det her i over en uge i hvert fald, goddag, goddiner, og velkommen tilbage, man. Vi er den her lille kat, goddokodinder, og vi skal op med Tops. Vi er hjemløse lige nu. Okay, til jer, der ikke er fulgt med i serien. Vi er en hjemløs kat inde i en stor, stor by, man. Og det er vores opgave, kom op til den lejlighed, hvor vi faldt ned fra, og hjem igen. Okay, og er vi nået så langt, så godt, så vi har unlocket sådan en... Hvad er det, man kalder det? Turtle hat? Ja, noget den stil. Udover det, så redde vi jo i forrige episode nogle ender, så vidt jeg husker. Jeg har lidt glemt, hvor de er henne. De er herinde, er de? Jo, man. De gemmer sig helt klart herop. Vi redde de her ender i forrige episode, man. Prøv lige at se dem. De er super duper nuser, man. Jeg synes, de er awesome. Og gud og gud ind om, hvis det er sådan, I har glædet jer til dagens episode, guys. Smid videoen like, man. Abonner her på kanalen, hvis I ikke har gjort det nu. Okay, abonner på kanalen. Jeg mener det. I kan altid unsubscribe på et andet tidspunkt. Og dig der. Dig skal vi ikke have hjælp til, man. De er der faktisk kan huske den her vaskebjørn eller noget af den stil, ikke også? Hvad var det, den hed? Var det Tanuki? Noget af den stil? Åh, det kan jeg ikke huske. Okay, men der var faktisk en af jer derude, der sagde, Torten, det er fordi, at Tanuki, lad os bare sige det, ikke også? Det betyder vaskebjørn på japansk. Det er derfor, den hedder det, man. Du er en dag, det er dig, der skrev dig, by the way. Men, når det er sagt, så skal vi videre. Vi skal op, og jeg ved ikke rigtig, hvor vores lejlighed er mere. Så hvis du prøver at trykke M. Ja. Så kan... Men, betyder det hjem, det der? Eller betyder det, at der er en hund, der vil æde os? Det er enten eller, ikke også? Ved du hvad? Lad os lige prøve at tage derhen. Kan vi markere den? Det kan vi ikke. Okay, så hvis vi nu prøver at tage derhen af. Fordi jeg ved ikke rigtigt, om det er der, vi faktisk bor. Jeg tror... muligvis. Ja. Prøv lige at se. Om det ikke er deroppe. 100 p, det er deroppe, vi bor, man. Er det ikke? Jeg ikke se... ikke det derfra. Men 100 p, det er deroppe af, man. Så vi skal få noget på en måde, hvorpå vi kan komme derop, ikke også? Og noget vi faktisk unlocket for i episode, jeg ved ikke, kan vi se det her? Det kan vi ikke. Vi har unlocket, så vi kan klatre endnu længere. Okay, så den der hund, den har brug for noget at spise. Det kan vi se på denne her. Kan vi vide, om vi kan give den noget at spise, så vi ligesom kan komme udenom hver gang? Hvad kan du lide? Fugle? Kan du lide fugle? Hallo. Der er en pokeball, man. Hvordan får fat i den der? Okay, så til jer, der ikke kan huske det, så det er jo sådan noget med... Der er hætte, hver gang man sådan får de der pokeballs. Okay, der er spiludvikleren bare sagt. Jeg gider ikke lave mere, man. Det stopper bare derude, man. Øj, lige lidt bitte shinies. Ja, tak. Men spørgsmålet, det er faktisk også gutter og gutinder, at jeg ved, der er mange af jer, der er glade for den her serie her, ikke også? Og det er sætter jeg kæmpe stor pris på, man. Når jeg laver alt muligt andet, så er det bare sådan totten. Hvornår kommer der mere af det der kattespil? Og det var bare super godt, ikke også? Men, hvad i alverden er de herinde? Hallo? Okay, hæng lige fast i den tanke lige før, ikke også? Hvad i alverden er det her? Hallo? Okay, så inden vi taler om det der, fordi det ikke går op i langt i os. Men nej, det jeg skal sige, det er, at det er super nice, at I er så glade for den her katteserie. Men jeg er lidt i tvivl om, hvor mange flere episoder vi kan lave af det her. Før det er, at vi er op og hjemme. Om det er den her? Eller næste? Jeg ved det ikke. Okay, vi må tage et kig på det. Så lad os prøve at se her. Hvad er der med dig, kat? Hej! Din menneske ser ud som om, at det er gået i stykker. Er alting okay? Det er os, der siger det. Okay. Ikke rigtigt. Du kan se, min søster Ramona er fløjet væk. Men Ramona, det er hende deroppe i buret. 100 p, hun er en fugl, man. Okay, det ser ud til at være ret seriøst. Ja. Faktisk så er det sådan meget normalt. Hun elsker at flyve udenfor. Hun kommer altid tilbage igen med masser af historier omkring nabolaget. Okay. I dag ser ud som om, at det er ekstra sikkert. Der er ingen biler. Nej, det kan jeg love dig for. Vi har faktisk ikke set nogen biler på vejen ind til videre, man. Fordi mennesker sådan skal fikse de der leaky pipes først. Det er jo de der sådan pipes, der sådan var vand over det hele og så videre rundt i gaderne. Og jeg ved ikke, om det var vaskebjørnens skyld eller noget af den stil. Ah, det forklarer hvorfor, at vejene de er helt frie for biler. Ja, og så våde. Yikes. Ja. Men det der joik, det er ikke problemet. Okay, lad være med at tale lidt stemmetunnen.
Ramon annoncerede, at hun var gik ud for ligesom at battle en kat. Det er det, der er problemet, mand. Okay. Så fuglen prøver at battle en kat. Er det det, vi er ude i? Det tror jeg er en dum idé. Ja, det er ikke en god idé, hva'? Det var Gekko vs. Bosskatten Movie Marathon sidste uge. Og fuglen har ikke talt om andet end at sådan kæmpe mod den kat siden. Okay. Færdig. Jeg troede, den bare ville lege for sjov, så jeg sagde, jeg kan blive Bosskatten, hvis det er, at hun vil være Gekko. Gekko, jeg tror, det er filmen. Jeg tror, det er den Gekko, som bare... Det er måske det. Det ved jeg ikke, om det er den Gekko i baggrunden eller noget stil. Men er du ikke en rigtig kat, måske? Hæ? Ikke til hende. Tine, så er jeg bare hendes storesøster, vel? Oh boy, der lader hende vinde, når det er, at hun vil spille Gekko. Okay, færdig. Hun sagde, at hun havde brug for en rigtig udfordring, mand. Med en rigtig kat. Okay, det er problemet. Så fuglen er gået ud herfra for at kæmpe mod en rigtig kat. Fordi det der, det er ikke en rigtig kat. Altså, den står og marcherer et menneske, altså. Okay, det er måske ret katagtigt. Jeg skulle se, at jeg skulle ud og kigge efter den, men så sådan min menneske, at buret, det var tomt og så videre. Og ja... Så ligger hun her på jorden. Min søster og en menneske har brug for mig. Hvordan skal vi dog vælge? Altså, vil jeg bare lige sige en ting, Gus. Du kunne lade os om det, okay? Ja? Du har ikke behov for at vælge, okay? Jeg går ud og kigger rundt i området, okay? Se om jeg kan finde noget. Ramon. Er det, hun hedder? Kan jeg lære hende for Ramona til der? Okay, Ramon. Virkelig, vil du gøre det? Ja, det kan jeg love dig for. Det kan jeg love dig for. Så en god kat være vi, okay? Ingen sådan, det var så lidt, ikke det, man vil sige. Du kender til de der blå fugle ude på gaderne, ikke også? Jo, det gør vi. Hun er ligesom det, men hun er gul i stedet for, og så er hun meget, livlig. Ja. Okay. Så, hvad gør jeg, når jeg finder hende? Er det bare det der med, at sådan... Okay, godt. Godt spørgsmål. Lad mig tænke. Vent. Jeg har det, mand. Det er perfekte plan. Ramon kender dig ikke. Hæ? Så hun vil tro, at du er en virkelig kat. Altså, jeg er en rigtig kat, okay? Og hvis du fanger hende, og lader hende gå væk igen, så er jeg sikker på, at hun føler, at hun besejrede bosskatten. Okay, ved jeg, det lyder awesome. Det vil jeg gerne være med til, Nå, men hun kan lige at flyve rundt om græderne uden for bygningen. Okay, fair nok. Så vi skal ikke så langt, heldigvis. Jamen, det er godt at høre. Ramon, hun er hjemme i løbet af ingen tid, mand. Gekko har ikke en chance imod bosskatten. Okay, slap lige af, mand. Bosskat. Super. Okay, så vi skal have fundet den. Er du en god start? Vent. Apropos start, ikke også? Vi skal være en bosskat, der ligner bosskat. Okay, så lad os se her. Hvad er det, vi skal have på? Skal vi være... Altså, vi skal jo ligne en kat, ikke også? Men vi skal også samtidig ligne en kat, der er en boss. Er det den her, vi er ude i? Nej, vel. Så ligner vi en kanin. Hvad ligner en boss? Den her? en hype... Oh yeah, hi cat bossen. Oh yeah. Okay, så hvor er det? Er det den derovre? Er det den lige derhen? I går til den er lige der. Okay. Så det er den der, vi ligesom skal besejre. Bare svømme, bare... Eller, nej, bare... Okay. I can do this. Okay. Okay. Ja, pounce. Pounce. Gør det. Woo! Bosskatten er klaret. Nej. Er det jeg enden på en brave helt? Jeg er bosskatten. Destroyer fun. Lad os tage det. Wow, det er så ondt. Ja, det kan jeg love dig for, mig. Mange tak. Eller om jeg... Gekko pow. Gekko kick. Gekko slam! Okay, den laver alle mulige sådan angreb, også ligesom Pokémon eller sådan noget. Nej, det der virker. Du taber igen, bosskat! Hvilken glorious victory for Gekko! Bare vent til min bror hører om det her, man. Okay, ja, altså, det der, det var faktisk awesome. Det der, altså, det var ret kort. Dialogen var langt længere end kampen, ikke også? Men det der, det var sjovt. Okay, så betyder det, at vi ligesom har klaret det herinde, eller hvad? Hallo? Hallo? Tal med. Bosskatten! Er du op for en rematch, eller hvad? Nej. Jeg prøver så lige at slappe af fra tidligere match. Halløjse, complete stranger, som jeg aldrig nogensinde har set før. Er du den sådan
berømte bosskat. Okay, katten, den prøver at lege med os. Den kat, vi så. Ja. Det vejer. Jeg er blevet demoted til middle cat i stedet for siden kampen og tabte alt muligt. Ja. Min søster fortalte mig alt om din episke kamp. Jeg er trist over, at jeg virkelig ikke så det. Ja, det kan jeg godt forstå, ikke også? Det er okay. Det er okay. Desto færre vidner, desto bedre kan jeg godt love dig for den kamp. Det, altså, vi vandt. 100% vandt, ikke også? Men fair nok. Lad os bare tro, at det er hende, der vandt. Men som en belønning for ligesom at kæmpe mod søsteren og tabe i det her tilfælde, ikke også? Så har jeg faktisk noget, jeg gerne vil lære dig. Hvad er du lærer? Making muffins! Er det et nyt angreb? Og nu, så bliver jeg nødt til at gå tilbage til sådan min menneske. Hun har brug for en masse af sådan opmærksomhed. Ja, det kan jeg love dig for, hun ligger på jord og alt muligt med hende. Det var dejligt at møde dig. Og held og lykke med dit menneske. Jo tak. Farvel, boss cat. Farvel med hende. Okay, så hvad er det, vi har lært? Vi har lært en anden power move, har vi ikke? Okay, lad os prøve at se. Så noget jeg glemte, det er faktisk, det handler jo faktisk ikke spillet om kun at komme hjem. Det handler også om at ligesom at gøre de her ting. Og så hvad er det, vi skal make him off it? Ja, det der, det var ikke med vilje. Det var bare lidt... Jeg vil bare lige gerne sige... Okay, Mickey Muffins. Nå, det er det der! Ja, okay. Det er det, det hedder. Den der massage move fra en kat. Ja, okay, fair nok. Godt. Der er en vending machine. Hallo, man. Hallo! Jeg vil gerne lige købe noget her, man. Kan det? Ikke blot at tale, man. Ja, sådan. Nej, tal. Hvad vil du gerne købe en hat? Det koster kun 10! Ved jeg. Ja, det vil vi gerne. 10 af de her shiny. Hvor mange har shiny har vi? Jeg ved faktisk ikke, mange vi har taget. Vi har kun 13 tilbage. Oj, pindsvinehatten, man. Okay. Du vil gerne købe en hat? Ja, det vil jeg gerne. Okay, så vi bliver nødt til at have nogle flere shinies. Det er jo nogle af de ting, vi faktisk gør, Kurukudinder, for at vi kan have lidt mere little kitty big city, ikke også? Det er, at vi kan gøre de her ting her. Så vi skal have nogle... Ja, endnu en gang. Undskyld, man. Så lad være med at kigge på din telefon, altså. Hvorfor er du går efter mig? Hallo? Ja, så vildt eller eller andet. Men det er et øjeblik. Gærlig. At man kan tage dem fra den anden side. Hvad skal der ske for det, man? Så spørgsmålet er, om vi kan helt klart komme derind, man. Spørgsmålet er, hvordan vi gør. Så er noget med. Jeg tror, jeg ser det. Altså, vi skal derhen, derop. Her. Her. Okay, så. Oh yeah. Mega jump. Nej! Hallo! Jeg skulle lige til at kalde mig så mega awesome jump cat, men overhovedet ikke med en. Op her. Ja. Hvad er det? Det er ikke bare en shiny, er det? Jo. Ej, der er shinies! Bare lige dash det ind der. Hapsen dapsen. Det er sådan noget af dem der. Masser af shinies. Jeg tror forresten også, at det første stykke tid, hvor vi spillede der, var det episode 2? 1 eller 2, der samlede vi rigtig mange shinies, som vi virkelig mange shinies. Som gør, at jeg tror, vi er lidt nemmere nu, ved ikke at skulle samle lige så mange shinies, som vi har behov for. Vi har troet, vi sådan hele tiden skulle samle shinies nok, til vi fik de der klatringsnåde. Men til jer, der ikke kan huske det, så var det jo sådan, i episode 1, der skulle vi skaffe, var det 25 shinies. Jeg ved ikke, om det først var episode 2, vi fik det. Men 25 shinies for at få sådan bedre klatring, ikke også? Det troede jeg, man skulle gøre hver gang for at få bedre klatring. Men nej, det var kun første gang, hvilket... Jeg kunne måske bare fulgt med, jo. Okay, så var det det? Ej, vel? Det var legit det? Er der noget hernede? Er det en kattelem, det her? Hallo? Det kunne 100% godt have været en kattelem, jo. Okay, endnu en gang, developers, eller dem, der har lavet spil, tænkte lige, nope, vi laver ikke lige bygningen bagved. Nej. Så det, jeg synes, vi skal gøre nu, det er, at vi skal prøve at lede lidt efter shinies, men samtidig også prøve at se, hvordan vi kommer op der til. Der er altså mig, mester. Vent, har vi egentlig ikke nok til at købe endnu en hat? Vil du gerne købe en hat? Ja, det vil jeg gerne. Ja, tak. Hvor meget har vi så tilbage? Så 7. Så mangler vi 3 shinies for at købe den sidste. Og en sale hat! Vi skal 100% vælge en af de hatte, vi lige har købt, når der er med en. Okay, så hvor er det, vi får shinies? Oj, der er en lige her. Haps and dabs. Jeg ved, om der er nogen heromme, baby. Jeg kan se, der står sådan en vending machine til her. Okay, hallo, fisterløjsovn, man. Dig kender jeg godt. Dig kommer vi lige tilbage til, man. Det er geckoen, der hele tiden... Eller ikke geckoen. Kameleonen, der hele tiden tror, den kan gemme sig for os, man. Hvad så med dig? Okay, jeg skal se på det. Det er på den logiske måde. Du kan ikke
som bruge en infrarød goggles til at finde mig. Fordi jeg er koldblodet, og du har heller ikke nogen goggles på. Briller, ikke også? Det er sådan infrarød briller. Aha. Du ser ikke ud som om, at du kan bruge en eller anden tracking device. Så det du faktisk siger, det er, at det er måske en race kat, der kan bruge sig et tracking device. Jeg mener Tanuki! Hun har fået fat i tracking device for over et år siden. Og hun sætter det på alt sådan muligt, der bevæger sig. Okay. Tanuki, det er det sådan vaskebjørn ned. Var det, jeg kaldte den i starten? Det er i hvert fald Tanuki, der betyder vaskebjørn på japansk, tror jeg. Udenbart, hvis det er rigtigt, ikke også? Jeg tror ikke, at hun sådan har taget nogen data på nogen måde. I stedet for, så kan man bare godt lide den der lille dot, der er på den der scanner, rykke sig rundt. Okay, så det er så ikke GPS-type. Okay. Så hvad skete der med GPS'en, okay? Crow startede Data Protection Service. Okay, så kraven kiggede simpelthen imod Tanuki og stjal den der GPS-dips allerede. Så det korte lange, det var, at kraven vil gerne fortælle os om scanneren ligesom trackede os. Okay, hvis vi gav den nogle bottle caps. Men Tanuki, undskyld det i hvert fald for at sådan være ufokuseret. Ja, lad os bare kalde det ikke også. Så det, hun har gjort i stedet for, det er, at i stedet for, det nu er en GPS, så er det sådan en teleport device. Ja, det kan jeg blive dig for. Det er up and running, okay? Hun kalder det for petwicket. Men virkelig? Og der er ikke sådan, der er nogen konsekvenser indtil videre? Definere konsekvenser. Altså, vi landede i en skraldespand på et tidspunkt, vil jeg bare lige sige. Ingen grund til at sådan definere det, okay? Det er fint nok. Din svar fortæller mig alting. Jeg ved alt, hvad jeg har behov for at vide. Okay. Jeg har lige fået en idé omkring en camouflage. Jeg har behov for at prøve det med det samme, så er der ingen tid at spille. Her er din ledetråd. Og for ledetråd? Aha, så lizard, før i tiden dominerede jordkloden, okay? Og det vil de gøre igen. Men indtil da er der et World of Gecko. Okay, så ham der dyrten, han er helt klart i en gecko-store, eller noget af den stil. Og han kan ikke engang finde ud af at afslutte sit eget rim. Disinfective, eat a big stew. Jeg kan godt lide sådan en stor gryderet, man. Så nu har han fuldendet rimet simpelthen. This is used to rule the earth and will again just mark my way. Bla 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 bla. Okay, så vi skal til den der gecko store. World of Gecko. Var det ikke lige der, hvor var før af spørgsmålet? Hva? Hva? Så til jer, der ikke kan huske det, den der gecko, det er jo en, der hele tiden prøver at nå nye steder hen. Og jeg tænker da helt klart, hvis det her over, det er sådan noget gecko store-agtigt noget, ikke også? Hallo? Where you at? Oi. Der er shinies deroppe, man. Okay, vi skal 100p deroppe, man. Op her. Op her. Jeg ved ikke, hvad der skinner der, men det skal vi også op til. Op her. Over. Aha! Vidste, man. Til den. Ah, please fortæl mig, at du i det mindste var en udfordring den her gang. Det var det faktisk ikke. Okay, det her, det var en meget nem en. Okay. Helt klart en udfordring. Ja, helt klart. Fantastisk, man. I det mindste, så gør jeg sådan en lille smule fremgang, stille og roligt. Ja, lad os sige det så. Nå, men i hvert fald, jeg vil blive ved med sådan at refine my methods, beholde den af. Øj, næste ledtråd, man. Så indtil videre, så har jeg været alt for mild. Så denne her gang, så kommer jeg til at gå et sted, hvor der er lidt mere lodret. Okay. Så han er nær et rooftop garden. Det ved jeg godt, hvor jeg kan huske der, hvor vi hjalp den der kat, der solskoldede sig selv, skulle jeg lige til at sige, okay? Men ja, den der kat, der ligesom solskoldede. Solbadet, er det man kalder det? Vent, nap. Man kan tage en lille lur ind i den der. Nej, hvor vildt. Så har vi også fundet 5 ud af 7 af dem, man. Jeg havde ikke regnet med det her op. Altså det, hvis skægkåen ikke havde ført os tilbage hertil, jeg har aldrig fundet dem, man. Og ja, masser af shinies. Og så også en shiny lige her. Okay, så langt, så godt. Oj, der er også shiny heroppe, man. Og jeg tror, den er også kasseapparatet, der. Nej, det virker ikke. Okay, så det er ikke ligesom den anden, hvor man bare lige kunne daske mønter ud af. Okay, så lad os prøve at se. Oj. Ja, vi vil gerne lige købe. Ja, vil du gerne købe? Ja, det vil vi gerne. Det vil mange tak. Og så synes jeg, vi skal prøve at tage en ny hatte på. Nu hvor vi har dem. Okay. Så lad os prøve at se. Så skal det være sælhatten? Nej, vi har lige været vanddyr, ikke også? Skal det være... vi kan være en mus, man. Eller en frø! Så der er frøen, den her med på, man. Quackly quack quack. Okay, så... så hvor er det, vi skal hen nu? Det var... hvor var det, den sagde? Det var en ledetråd, vi fik. Okay, lad os prøve at se. Har vi det herinde? Find geckoen. Rooftop. Ja, okay, så det ved jeg godt, hvor jeg er henne. Det er der, hvor hende der bedstemor, hun ligesom vaskede planter eller noget af den stil også. Der tror jeg muligvis, at geckoen, den er henne. Jeg ved ikke rigtigt, hvad man får ud af at finde geckoen hver gang. Altså, på et eller andet tidspunkt, så må den jo stoppe.
Ej, er du seriøst, mester? Skal man finde noget mad til den der også? Okay, så jeg tror heldigvis, vi kommer op her. Ja, hvis vi kunne hoppe med en. Okay, op her. Ja, op her. Som I kan se, så har vi tre sådan puter ledende til. Ja, det var meget, vi ligesom kan klatre, ikke også? Det er på den måde, det fungerer. Og den allerførste pute, den fik vi som sagt ved at finde de der shinies og give til kraven i, var det første eller en anden episode, sådan noget den stil, ikke også? Haps, op her. Så hvor er du henne, din lille gecko? Eller kameleon, ved ikke hvad. En gecko og en kameleon, det er ikke det samme, vel? Er vi enige? Åh, der var den, man! Hallo! Ah, damn, man! Du fandt mig endnu en gang! Det kan jeg love dig for, man. Oh yeah. Er du okay, kameleon? Du ser lidt lilla ud, eller det til? Selvfølgelig er ikke det! Der er ingen, der skulle være okay heroppe! Mener du på tagtoppen, eller hvad? Ja, på tagtoppen! Det er en brasilion million meter over jorden, man! Har du måske lige... I overkanten, ikke også? Jeg tror, det er lidt mindre end det. Og der er fugle overalt! Hvad hvis de lærer det der sådan... kundskab, der er ved de mærkelige øjne, som kameleoner har, hva'? Det vil være vanvittigt! Vi må sådan forlade det her sted med det samme, kat! Okay... Har du så en ny ledetråd, eller hvad? Er den her hide and seek over? Du har brug for en clue, har du ikke? Jo, lad os komme med ledetråden, man. Lad os se, okay. Så den her rooftop var en dårlig idé. En alleyway ved Brangwood. Bring me cheer. Bare hold øje med det store røde bullseye. Og noget farvel. Okay, super. Næste gang kan du så ikke bare sige, at du er en alley. Okay, så den er en alley. Og vi skal holde øje med en eller anden bullseye. Oh. Så er det i starten, eller er det herovre? Altså nu begynder jeg virkelig at være i tvivl. Bullseye. Altså bullseye, det siger man normalt, når man rammer plet. Eller det er også sådan midten på en dartskive osv. Jeg har ingen idé om. Men det kan jo også være sådan en rød dims, der er på de der dimsuckers. Og så skal det bare være sådan en gyde. Oh! Endnu et sovsted, man! Eller hvad? Oh, ja. Yeah. Okay, færdig. Ej, hvor lol, man. Okay, så du mangler faktisk kun et sovsted. Hvilket... Jeg skulle lidt at sige, det er jeg tilfreds med. Jeg vil lige få det her shiny, man. Dosen kunne vi også sådan recycle, men... Altså, det tager bare lang tid. Okay, nej, det tager ikke lang tid, når der er en lige der. Så jeg tager den her. Jeps. Fedt ind. Husk at recycle, god dog, den er super vigtig for miljøet, der er alt muligt. Især i computerspil. Eller, også i computerspil. Oh, by the way, god dog, den er. Jeg tror ikke, jeg har sagt det endnu. Men hvis vi hører en blæsikker, ja, yeah, sommer i Danmark, så ved I det med. Okay, ja, jeg vil gerne lige, jeg vil meget gerne lige have sådan en hat. Okay. Oh yeah. En Negi-hat. Salmon Negi. Oh yeah! Så vi vil gerne have mere. Så vi har faktisk ikke nok til at købe alle de her hatte her. Men alle de her hatte her, de var meget billigere, end jeg gik hen til. Teriyaki-hat. Nej, vi bliver nødt til at have sådan en teriyaki-waffle-hat, man. Var det ikke det, det var? 100 peter var det, hvad det var, man. Okay, så mangler en hat. Men nej, vi skal have den der... Vi skal 100 peter den der... Hvor den henne? Her, teriyaki. Det der er ikke fisk, det er vafler. Mm. Jeg spiste på et tidspunkt 3 for at være sikker på, at det var en vaffel. Prøv lige at se den. Nej, hvor lol, man. Okay, så mangler en shiny, så kan vi købe den sidste... Øj, der er en ting her. På den måde kan vi købe den sidste hat, der er herinde. Men så er vi altså løbet helt tør. For det der... Sådan, kan den lige købe? For det der hedder shinies. Kan vi gerne købe med det? Ja, det vil jeg gerne. Sådan. Cool. Var det den sidste hat? Det var det. Hvad er det for en hat? En ginkgo. Ginkgo hat. Det er et blad. Okay. Er vi... Det er et blad. Vi har betalt $5 for et blad. Eller shiny, ikke også. Men vi har betalt $5 for et blad med en. Badok! Så vil jeg lige gå rundt og samle lidt doser sammen med good og den anden. Fordi vi får helt klart brug for flere shinies med. Hvad er vi oppe på nu af shinies? Så er vi oppe på 7 shinies. Det er bedre end ingenting. Okay. Så nu lad os se, om vi kan finde den ærlig. Fordi jeg vil gerne lige se, om vi faktisk kan færdiggøre det med kameleonen. Det kan være så awesome, man. Lige kravle igennem her. Så den er en gyde af en art. Og der tænker jeg måske lidt i starten. Og det kunne måske være sådan lidt... Der er et mønster over, at man ligesom... Slutter der, hvor man starter, agtig. Sådan en eller anden symbolik. Så det kunne meget vel være i starten, hvor der ligesom er en gyde. Så jeg synes heller ikke, der er mange andre gyder, som vi ligesom har været i nærheden af på noget tidspunkt. Kan vi ikke komme igennem her, eller hvordan? Det kan vi godt. Var det her ikke nærheden af starten? Mener det... Hvad er det her? Har jeg været her før? Hallo? Der er en skraldspand. Det kan være, at der er nogle shinies i, man. 100 peter er shinies i.
Yep, shitties. Jeg tror ikke, jeg var her før, så. Der kunne ellers godt lige have været en pokeball herinde, ikke? Men nej, det er der ikke nederen. Men jeg tror, vi har fået den det hele herinde. Eps. Okay, lad os komme ud igen. Nej, hvorfor kan man ikke klatre over med en? Så her er starten. Ach, det er det også. Nu må vi se, om vi kan finde den der kameleon herinde. Altså, hvis der er noget, der er en gyde, så er det her i hvert fald. Altså, det her det er jo helt klart en gyde med en. Hvad må det der, hvor den er henne herinde? Hvad var det, den sagde sådan helt konkret? Find... et rød bullseye. Okay, så hvis vi finder så et rød bullseye, så er det helt klart der. Kan vi ikke komme igennem, eller hvad? Ej, seriøst blokeret. Vent, maleren er også væk. Kan I huske, der var en maler her på et tidspunkt? Han er smuttet væk nu. Heroppe. Her har vi aldrig kunne komme hen, fordi vi ikke havde klatring nok i hvert fald. Ben. Var det ikke alle de der bolde, vi skulle finde? For den der lille hund, eller hvordan var det? Og det kan jeg ikke huske. Altså, det lyder også bare sådan en lang mission, hvis man skal finde alle de bolde jo. Pokeball! Oh yeah! Okay, kom ind. Hvad er det? Hvad er det, vi unlocker nu? Altså, det er en pokeball, ikke også? Men hvad er det, der er i den? Okay, det, vi bliver nødt til en krabbehat på. Det er simpelthen dumt. Hvad? Oh yeah, prøv lige at se os, man. Det er deroppe, vi bor. Hvad må det, om vi kan komme derop af? Bullseye. Okay, vi er okay. Vi er der super. Og her var hunden. Okay, så ved jeg, vi kan faktisk godt hjælpe hunden, hvis det er her. Eller hvad, kan vi ikke tage dem her? Hvorfor kan vi ikke tage dem, man? Nå, okay, fair nok. Det var fordi, det var en speciel bold, var det ikke? Okay, ved hvad, lad os prøve at se. Fordi vi kan jo lige så godt hjælpe hunden nu, hvor vi også er i gang. Så... ja. Jo, få bolden. Men er det her det sidste napsted? Det er 100p det sidste napsted, man! Catnapper! Ja, tak! Woo! Jeg kan ikke komme op her. Det er totalt bugget, man. Hvad? Jeg fucker op! Okay, så kan jeg... Det må ikke lade mig komme op den vej. Ja, okay, Tom. Hvad med udenfor? Bare udenfor noget, hva? Ved ikke. Når det her bolden er! Det er den bold, vi skal med. Jeg ved ikke, om man skal trille den. Det tror jeg lidt, man skal, for jeg kan ikke samle den op. Tada! Vi har fundet din boldmester! Woo! Yeah, man. Ej. Du har mere end en. Du har tre. Fair nok. Og i den her, den skal vi skubbe den rigtige vej, ellers er det no-go. Har vi klaret den? Nummer to! Kom on! Det er ligesom at spille det, ikke? Golf eller noget, det er stil. Even! Yeah! Okay, så mangler en til. Okay, så er det faktisk meget nemmere, end jeg gik hen og troede. Den sidste var derunder, man! Hvad? Det er virkelig en spand på hovedet. Okay, så Even. Ja. Der er også lidt potteskår, og det er okay, mester. Du klarer det, lille potato, man. Mange tak! Som en reward, så har jeg en lille officiel potet... Nej, hvor sød! Vi blev til en hunden! Eller, jeg har bare fået en hundehat. Okay, lad os prøve at se. Så vi har bare en del hatte stadigvæk, vi ikke har unlocket nu, hvilket det er awesome, ikke også? Der. Shiba-hatten. En officiel lille potato costume. Fra store potato, som er hunden. Vi kan huske den reference, ikke også? Vi lille potato, den store potato. Godt. Men en ærlig med en bullseye. Jeg tror ikke, det er her i starten, ikke også? Nu har jeg prøvet at lede, og jeg synes ikke rigtigt, jeg kunne finde noget, så vi må hellere fremad igen. Men god dog, godinder. Jeg tror faktisk, det er et godt tidspunkt at sige, det gør vi næste gang. Så hvis I ikke vil lide dagens episode af det her Little Kitty Big Cities, med videoen like, husk at abonnere på kanalen, fortæl mig nede i kommentarfeltet, om I gerne vil se endnu en episode af det, og ses bare næste gang. Hej!